Vi ved jo af erfaring, at det er vigtigt at skifte en del af udstillingen hvert år. Så i år der har vi dels sat nogle nye både ind i museet, og så har vi så fået en rigtig fin særudstilling om folkebåden. Så det er folkebådsudstillingen i år, og så er det eksempelvis vores Kornet motorbåd, en fortælling om Botnæs bådværft og kornetterne og hele den der smuglersalæs, der var med Bent Ricardo og Alexander Brask, så det bliver sådan en del af det. Så er der nogle mindre fartøjer, vi har skiftet ind. Så nye fortællinger og en ny måde at fortælle på. Vi har opdateret alle vores skilte, vi har lavet det helt på tysk og er i gang med at implementere sådan et system, sådan at man kan gå rundt med sin telefon, og så kan man læse nogle QR-koder og så se læse teksterne på nettet. De børn, som kommer ned og besøger museet, og de skoleklasser i den aldersgruppe der kommer, de får sådan en søfartsbog, som de så udfylder, og så er der alle mulige opgaver. De skal sejle i sejlsimulator, og de skal lære morse og alt muligt. Det var sådan, at dengang vi flyttede fra Valborg Slot og så herover til Svendborg, der tog vi vores værksted med. Så vores værksted i dag er en integreret del af udstillingen, og det har fungeret rigtig godt. Det er selvfølgelig i efteråret og hen over vinteren og i foråret, at der er mest gang i det på værkstedet, men det har fungeret rigtig fint, at publikum der kunne komme og så se, at vi gik og arbejdede med bådene. Og jeg kan sige, sådan hagen ved det er, at det sviner meget, men så heldigvis, så er der rigtig mange frivillige på holdet, der har lyst til at hjælpe med at gøre det rent en gang med dem. Så kan det godt lade sig gøre. Men vi har over på værkstedet gang i nogle større renoveringsarbejder på en knarbåd, at vi er ved at skifte dæk på, og vi har gang i renoveringen af en 20 kvadratmeter Hansens beskatter, som vi har fået en ny køl. Og det er noget arbejde, som vil stå på hen over sommeren også, sådan at publikum kommer og følger det. Der skal være starbåds-VM over i Troense, og vi tog vores gamle starbåd ud af depotet. Vi har 120 både i alt på museet. Vi tog vores gamle starbåd ud, og det er en gammel planket star, som der skulle gøres lidt ved. Vi har skåret nye lister i den, og vi er så langt nu, at vi skal i gang med sliber og malerarbejde, og så skal den stå flot og fint over foran Hotel Troense, når der skal være starbåd.